Tidak. Ayo. Ayat waktu itu banten mako kabin itu abang tanya bangai tamsi. Itulah ya. Kapan? Kamu. Orang-orang sebenarnya kalau ambil sekarang ini kasih makan. Istri bukan. Yavaş. Başlamış mı? Bir iki. Herkes yerine oturabilir mi? Bir sessizlik rica etsek. Bir iki, tamam, kesildi. Bir iki. Tamam, süper ya, ben yakın alalım. Alo, bir iki. Aslında yerindeyim ya. Ben yüksek kabayız, yüksek sesle konuşuyorum. İyi Melisa ayardan işte. Tamam. Ama varlık gibi, macı gibi. Ama sarı kamera, hiç stres, no stres, açalım bunu. Biz sessizlik rica etsek programımız başlıyor. Ama güzel bir şey, herkes sosyal olmuş, çıbar konudan bakın. Süper. Herkese selam, saygılar. Bugün ben Hasan Kalkan ve yeğenim Melisa Kılıç. Bu Bulduk Gecesi'ni sizlere sunacağız. Ben Melisa'ya çok teşekkür ederim. Bana yardımcı olduğu için. Meslek alkışlar mı? Çakık. Hangi de alkışlar olur? Yönetim kurulunun bize bu görev verdikleri için kendilerine teşekkür ederim. Öncelikle son günlerde gecemizin biraz hüzün gitmesi, unzan vakası vefat etmebun, Kudai rahmah hanifeke cihevan bir cennet ver, ma sara malbat-e hoşba Kudai sabr ki bonda. Yeki rojava insan indimirne, birki indimirne, am cumhura prodesu dikini, rojava, her bici rojava. Dövüş şaşe aynı altısıydı. Depremin acılarını Allah bir daha göstermesin. Onlara da başsağlığı dilerim. Allah rahmet eylesin inşallah. O Türkiye'nin imam bile. Bu da depremzadelere gitsin. Bugün çok güzel bir bulduk gecesi sizlerin birlik beraberliğinizi bekliyor. Bacım pır süper. Kimesi ungiyor naraki. Ayrıca yurt dışında İsveç, Avusturya'dan gelen misafirlerimize çok teşekkür ederim bu geceyi bize kutladıkları için. Juvara alkış getirdim. Adamlar denizleri açıp gelmişler. Onu bir alkışlayalım. Bu geceyi organize eden yönetim kuruluna bir alkış alalım. Teşekkür ederim. Ayrıca geceye desteğini esirgemeyen
Sponsorlarımıza büyük bir alkış alalım. Sponsorlara teşekkür ederiz hepsine. İsimlerini Melisa söyleyebilir birazdan. Sıra benim bir dua okuyalım. Değil mi? O sıra senin mi? Tamam. Melisa'yı dinleyelim. Tusind tak for dine søde ord, Hassan Amjo. Endnu en gang, velkommen alle sammen. Velkommen til vores kære gæster og til alle medborgerne i Bulduk. Jeg hedder Melissa Killik, og det bliver Hassan Kalkan og jeg, der er jeres værter i aften. Vi har et fantastisk program. Med til jer, og det er takket være Buldukforeningens bestyrelse, at vi står her i dag. Vi vil løbende guide jer igennem aftenen ved at præsentere vores gæster og vores kunstnere. Aftenen her vil lidt kunne have været det samme uden vores sponsorer, og derfor så vil jeg gerne rette tak til Vestegns Bazaar, Gima Catering, Mega House, Ottoman, Dodo Rejser ved Latif Dodo, Meal for You, Aurum, Guld i Hundi, Kızılkaya Perde i Hindrupa, Sadaf Avcılar ve Ercan Avcılar, Hikmet Auto, Metin Deniz, Minas Slagter i Beslund, Lütfen bir sessizlik rica ederim ya. Belki dinlemiştin ya. Biraz sessiz olalım mı? Anlaşılmış bir limana her yani. Sevgi. Tekrar devam ediyoruz. Melisa buyurun. Jeg vil gerne opfordre alle til at sætte sig ned, så vi kan gå i gang med aftens program. Haklı. Kære alle, der står ved døren, især, kan I være søde at sætte jer ned? Lütfen herkes yerine otursun. Bir sessizlik rica ediyoruz ya. Jeg starter fra, hvor jeg sluttede. Jeg starter forfra vores sponsorer, fordi vi er mega taknemmelige for, at de har været med til at gøre aftenen her muligt. Vi takker Vestegns Bazaar, Gima Catering, Mega House, Ottoman, Dodo Rejser ved Latif Dodo, Meal for You, Aurum Guld i Hundi, Kızılkaya Perde i Hindrupa, Sadaf Avcılar ve Ercan Avcılar, Hikmet Auto, Metin Deniz, Minas Slagter i Beslund, Burgerhylden ved Hakan Cengiz, Eat Online, Ilias Cutter i Konya, Søndergaard Park Pizza, Kongevejens Pizza, Norden Jylland VVS, Rip House Helsingør, Pizza 2000 ved Himmet Popper, Mørkhøj Pizza, Nibi Kutsch, Klippestuen F ved Sinan Gyld, Jurist Arif Shami, Gastro Pack, Auto Company ved Turay Vichan, Strandens Hudklinik ved Øland Canvas, Dansk Autoserver, Birgit Yildiz. Ja, du må meget gerne klappe for vores sponsorer, tak.
Ha böyle. Bizi de biraz motive etmiş olursun. Teşekkür. Tusind tak. Spas på et jobgiver. Endnu en gang, tusind gange. Tak for jeres fremmøde på trods af omstændighederne. Som I alle ved, så har vi dødsfald i vores landsby. Og det har selvfølgelig berørt os alle sammen. Og vi ønsker at kondolere med alle de afdødes efterladte og ønsker dem tålmodighed. Vi har selvfølgelig heller ikke glemt Moldova. Vores hjerter bløder, ikke kun som kurder, men også som mennesker. Vi ønsker blot fred i verden. Når det så er sagt, så vil vi rigtig gerne fortælle om, hvordan Kulturforeningen er stiftet. Kan vi bede om lidt ro? Lidt ro, tak. Den 17. februar 2010 i Helsingør, så samlede der sig en gruppe mennesker fra Bulduk med idé om at stifte en forening for vores landsby. Det er takket være den her gruppe mennesker, der står her i dag, og at vi er med til at samles og dele fællesskab med hinanden. Vi vil gerne udtrykke vores dybeste taknemmelighed og respekt for disse mennesker, og derfor vil vi gerne invitere dem op på scenen. Vi vil gerne invitere alle stifterne til foreningen, som er Raif Cengiz, Hasan Gurucu, Ayhan Kılıç, Bilal Gül, Akif Biçen, Harun Gülen, Özgen Yücel, Fahrettin Savran, Kadir Akteker. I må meget gerne komme herop på scenen. 17 Şubat 2000 tarihinde Helsingör'de derneği kurmak için toplanan insanları sahneye davet ediyoruz. Onlar olmasaydı biz de bugün burada olmazdık. Raif Cengiz, Hasan Gurucu, Ayhan Kılıç, Bilal Gül, Akif Biçen, Harun Gülen, Özgen Yücel, Fahrettin Savran, Kadir Akteker. Buraya davet ediyoruz. Hvad rocken når I? Hvad tænker du? Sara, paga 20 bem, fordi vi står her. Acele magazin kontakını. Özgen Yücel, Fahrettin Savran, Kadir Akteker, ama burada bir fotoğraf çekinin. Vi vil rigtig gerne. Sara, kan du tage en billede? Sizler birer çiçeksiniz. Teşekkür ederiz emeklerinizden dolayı. Raif amca. Raif amca bir çiçek, Raif amca kendisi bir çiçek zaten. Övündü genç boyu. Kæmpe kraftsalve til stifterne af Kulturforeningen. Tak. Jika panca alkışlarını tutun ya. Hoca mikrofonu ya. Emekleri var ya. Ey maşallah ey. Vallahi canlandın. Helal olsun. Böyle ya. Tusind tak til stifterne. I anledning af de afdøde fra vores landsby vil vi rigtig gerne lave en høre, og derfor vil vi gerne invitere vores imam
son vefat edenler için bir dua okuyacağız. Hocamızı sahneye davet ediyoruz. Bir sandalye getirin arkadaşlar. Bak sandalye. Öncelikle herkese hoş geldiniz. Hayırlı uğurlu olsun. Son zamanlarda Boduk köyümüzde birçok kişi vefat etti. Allah hepsine rahmet eylesin. Onun için bir küçük dua, bir de Kur'an okuyun. Buyurun hep birlikte dinleyelim. Bir besle için. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولو أنهم آمنوا واتقوا لمثوبة من عند الله خير لو Sessizlik lütfen ya. Sen ikramın ya. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله ورسوله ولا تولوا عنه وأنتم تسمعون ولا تكونوا كالذين قالوا سمعنا وهم لا يسمعون إن شر الدواب عند الله الصم البكم الذين لا يعقلون فلو علم الله فيهم خيرا لأسمعهم ولو أسمعهم لتولوا وهم معرضون صدق الله العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين وآله والحمد لله رب العالمين آمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان على الظالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأحوال والآفات وتقضينا بها من جميع الحاجات في الحياة بعد الممات حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير وفارق ربنا وإليك المصير آمين يا مجيب الدعوات Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Son zamanlarda Bulduk köyündeki bütün vefat eden Müslüman kardeşlerimizin ruhlarıyla şefaat eyle ya Rabbi. Mekanlarını cennet olsun. Allah rahmet eylesin. Lillahi Teala'l-Fatiha. Allah razı olsun hocam. Ağzına yüreğine sağlık. Çok teşekkür ederiz. Yani bu da çok güzel oldu ha. Gecenin güzel sürprizi budur Melisa bence. Bence de. Tusind tak til vores imam. Vi håber, at Allah accepterer alle vores duer. Vi vil rigtig gerne lige skyde en hurtig bemærkning ind om, at der kl. 17 kommer en klovn for at underholde børnene, der deltager i dag. Derudover så vil der også komme nogen, der deler slåsejs og popcorn ud til børnene. Så det må børnene se frem til. Når det så er sagt, så skyder vi Bulduk Kulturaften i gang med en åbningstale fra bestyrelsesformanden Hassan Gurcu, så vi vil rigtig gerne invitere ham op på scenen. Sayın Başkanımız Hasan Gurcu'yu sahneye davet ediyorum. Hasan Gurcu senelerin emektarı ve proje bırakaldı. Teşekkür ederiz başkan, hoş geldiniz.
Bu alkıştan no. O dedi başkan. Evet. Teşekkürler. Ellerinize sağlık. On Gipkerat'ın Sabek Gülü'ne az memnunum. Vakas Hacemere Vajri Vakı uymam beni. Thank you. Bir sessiz rica etsek. Kan vi bede om lidt ro? Bestyrelsesformanden skal holde sin åbningstale. Ya o konser, insanların konsantresi bozuluyor ya. Hadi kodaki 5 dakika ya. Hamdi sana ki sosyal olmak çok güzel bir şey. Bağırdan, sohbetten ama zaman iyi. Aramızda talimatlar var, yabancılar var. Ben biraz saygımızı yitirmeyelim ya. Başkan konuşacak, hiç kimsenin haberi yok. Değil. On Gipkerat'ın Kısar Çaba Gipkerat'ın gece günü kıl. Ahmet sayfaları vermeyi sağ olun, var olun. Hitap etmenin amacı makat, mağbur atışı ve gelecek pırın. Ben amacı bayan günümen pırmanımının. Evmeni Allah rahmet eylesin. Sana bana bazıları yani pasajı ben isterim ki bu önemli. Albeci takdir. İnşallah onaki memnun bir geceme. Tabii heyecanlı bir tabi. Acı normal acılarım. Ayrıca Müslüman Meclisi ayrıca değil İsveç'e, Avusturya, Almanya adına anacı bir taraftan serserimi. İnşallah şarkı pırpırım ve ama gelmemiş beni büyük taraftan. Hasan Başkanımıza teşekkür ederiz. Tabii bu kadar güzel insanları görmekten yani heyecanlanmamak mümkün değil. Biz bu kadar beklemiyorduk yani işin doğrusu. Ama Hasan'a bir alkış daha alalım. Heyecanı yendik. Tusind tak til vores bestyrelsesformand. Nu vil jeg gerne invitere Kulturforeningens kommunikationsansvarlig, og jeg har en kritisk op til scenen. İletişim Ayhan Kılıç'ı sahneye davet ediyoruz. Arkadaşlar ben 10 defa tekrarlıyorum. Tek sessiz mi ya? Ya kendi gramın burada insanlar konuşuyor. Danimat kaliteleri bana bak Ahmet onlar yönetimi ileri derdeki yoktunun mavi mekanizmi mümkün. Ya adamına şıkırdandık ya. Lütfen bir sessiz olun ya. Adam konuşmasını yapamıyor işte.
Seni kırımın lan, kitle de yerim. Daha da karışından bahsedilmektir. Serbestsiz. Zaten sosyal yeridir burası. Ama bir saygılı olalım. İletişim, buyurun. Jeg gentager lige endnu en gang. Vi ønsker stillhed. Det er super fint, at I hygger jer med jeres tykhøfte. Og det skal I bare fortsætte med at gøre, men I må meget gerne lytte til vores tale, som kommunikationsansvarlig har at sige. Kære medborgere for Bulduk, jeg hedder Ejhan Kudich. Først og fremmest så vil jeg kondolere alle afdødes familier og venner. Som landsbyen er det en svær tid, vi går igennem. Jeg er sikker på, at vi kommer stærkere ud sammen. Jeg er glad for at se så mange fra vores landsby samlet i dag, for at det bliver en fantastisk aften. Vi har arbejdet meget dedikeret på at få aftenen stablet på benene. Især fordi byrden har været tung, da det er for 12 år siden, vi har overholdt vores sidste Bulduk Kulturaften. Vi har gjort vores bedste for, at det ikke skal være kulturaften for fællesskabsånd. Vi har en drøm. Vores drøm er at få en Bulduk Kulturaften op og få en Bulduk Kulturaften. Og faktisk lige før, der drøfter jeg faktisk med Nikolaj, Frusøs borgmester, om der er en mulighed for, at vi kan få vores egen hus i Frusø. Og der vil jeg gerne sige tak til Nikolaj allerede, at det var meget positivt samtale, jeg havde med Nikolaj. Og vi glæder os til, at vi kan komme et step tættere på et Bulduk Kulturhus. Sidst, men ikke mindst, jeg vil rigtig gerne takke for jeres vores gæster, som skal oplægge på os i dag. Så tusind tak for jeres værdifulde tid. På forhånd tak til alle gæster. Tak til jer alle sammen. Tak for at I er her. İletişim sevgili Yeni Bayhan Kaç'a teşekkür ederiz. Tusind tak for talen. Nu vil vi gerne invitere et navn herop. Det her navn, det er en stolthed for vores landsby, for han er en kunstner i Bulduk. Og vi er så glade for, at han er iblandt os i aften. Vi vil rigtig gerne invitere Cihan Safran. Sevikan'a bir alkış alalım ya. Cihan Sevikan sahneye davet ediyoruz. Ses. Evet sevgili misafirler. Hepiniz hoş geldiniz. Sevgili Bulduklular. Kan icabı gelmez. Sağ olasın. Azir olduk lamajlar bizler ama. Aziz karma doğa tamına iyi. Dolu. Acalım bile. Kusura mesmek.
yanıma. Kamil. Yağmur yağar, ıslanırsın ayağım. Güneş doğar, kaybolursun ayağım. Ay ışığı, kaybolursun ayağım. Yağmur yağar, ıslanırsın ayağım. Güneş doğar, kaybolursun ayağım. Ay ışığı, kaybolursun ayağım. Yakarsın sen. Sessiz sessiz dağlar gibisin ayağım. Zaman geldi gideceksin ayağım. Bırak gitsin sen kal gece ayağım. Umurumsun sen. Sessiz sessiz dağlar gibisin ayağım. Zaman geldi gideceksin ayağım. Bırak gitsin sen kal gece ayağım. Umurumsun sen. Varın bari dışı bu yerine. Hareketler ömür yerine. Rojlar getirir ömür yerine. Varın bari dışı bu yerine. Evet, buradan sevgili Nurettin Atan'ı can yürekten alkışlanmamızı istiyorum. Nurettin'i bir analım buradan. Allah rahmet eylesin.
Nurettin abim çok istiyordu böyle bir gece düzenlemeyi. Yani nasip olmadı. Buydu. Evet. Evet, Ben- Hasan amcanın bir anonsu var. Benim bir anonsum var. Cihan bir spiksel türkü yaptı. Bu ağıt babası Aşır Kılıç'a yaptı. Devam et. Ağır değil ya, ağır. Türkü pardon. Şarkı. Şarkı. Solo şarkısı. Evet, babama 70 yaşındaki bir hediye yaptım. Özel babam için bir şarkı yazdım. Ses ver. Aşır babam miran, herkes sever gönlü temiz. O bostanın yoldaşı, kendi halinde sözü az. Eski Mercedes'ine düşer yola yılmadan, hasretle geçer ömür, gurbette hayat zoru babam. Adam benim babam, dağ gibidir arkamda, aşır babam benim babam. Evet, babam oradan geliyor. Gözüm aşır Bey. Muhtar benim babam, dağ gibidir arkamda, aşır babam benim babam, başım gözüm üstüne. Çölüğü oğul gel. Babim, ترحي مالا he mağla meydi. تديريها مالا Tüdirayga mağla. هرتم Her türlü. مالا Bir gün gidersen, neşemiz sensiz kalır. Kardeşlerim, annem, ben seni çok seviyoruz. Eski Mercedes'ine düşer yola yılmadan, hasretle geçer ömür, gurbette hayat zoru babam. Bu adam benim babam, dağ gibidir arkamda, aşır babam benim babam, başım gözüm üstüne. Bu adam benim babam, dağ gibidir arkamda, aşır babam benim babam, başım gözüm üstüne. Bu adam benim babam, dağ gibidir arkamda, aşır babam benim babam, başım gözüm üstüne. Bu adam benim babam, dağ gibidir arkamda,
Aşırı babam benim babam, başım gözüm üstüne. Evet, umarım beğenmişsinizdir. Çok yakında klibini de çekebilirsiniz. Evet, bir kısa bir halay yapalım, kısa. Hem baban küçük bakayım, halayla mı? Baban yakarsa. Kulak kadın mı? Tamam. Ağzım abi, uyuyor ya. Yanım. Çabuk gel yanlı bedne, çabuk gel yanlı bedne, bir ötekir havanne, bir ötekir havanne. Geç karından dilem getir, ölümden dönem gemetir, senede gel düşe getir. Murat Bilen Şinçoğlu, Sazıya Mayru Murat'a. Şöyle tersim ben, kızı tane tefedim ben, terkül alem gidip sana, bunun böyle getiriyor, dünya alem gidip sana, bunun böyle Evet, geceniz güzel geçsin. Kendinize iyi bakın. Yeğenim Cihan Sevkan'a teşekkür ederiz. Ayrıca yeğenim Orçun Miran ve yeğenimiz Murat'a bir alkış alalım, eşlik ediyorlar sanatçılar. Müzik ruhun gırasıdır. Hangi müzik dinlemiştin o? Ja, tusind tak for jeres performance. Det værdsætter vi virkelig. Şimdi bir sessizlik istiyorum. Bizim Danimarkalı misafirlerimiz var. Onları sahneye davet edeceğiz. Lütfen bir sessiz olalım, adamı da biraz dinleyelim. El kabulü.
Lige inden vi byder velkommen til vores første gæst, så vil jeg opfordre alle børnene til at gå op ad trappen og lige dreje til højre, for der venter der en klovn. Der kan I også finde en hel masse popcorn og slåsejses. Så I må meget gerne gå derop, og husk at passe på, når I går op ad trapperne, så I ikke falder. Çocuklar şurada mısır patlaması, palyaço hepsi oradan o tarafa gidebilirler. Orada güzel mısırlar var, saftlar var. Yakup dinle, süper. Perfekt. Makkarı gerne Oscar'ına. Alle børnene er velkommen til at gå derop. Det er trods alt vores alles aften, og I skal alle sammen hygge jer. Şimdi biraz sessizlik istiyoruz. Çok değerli milletvekilimiz Fi Hakup sahneye davet ediyorum. Lütfen biraz sessizlik rica ediyorum. Jeg opfordrer alle til at sætte sig ned, for vi går ikke i gang, før alle har sat sig ned. Af ren respekt for vores oplægsholder, så vil jeg gerne bede alle om at sætte sig ned. Endnu en gang, vi ved godt, at det hygger jer rigtig meget, det er vi rigtig glade for at se. Men vi har altså også en oplægsholder, som har sat tid af til at komme for at holde en tale for os. Så det vil virkelig betyde meget for os og for vores gæst, at der er ro i salen. Nej, ikke. Tak. Alle, der går ind og ud af salen, kan være søde og sætte jer ned hurtigt. Kan alle være søde og være stille? Smalltalking er godt, men bare ikke lige, når vi skal have en tale. Makkarı gerne Oscar'ına mısır yani saft ayçiye. Makkarı gerne Oscar'ına. Hepsi şu tarafa gidin. Og alle de voksne må gerne sidde på deres pladser og lytte til, hvad vores oplægsholder har at sige. Okay, vi fortsætter sådan her, og vi håber virkelig, at alle vil være stille, når vores oplægsholder holder sin tale. Vores første gæst, der skal holde et oplæg, er Fie Hækkerup. Fie er socialdemokratisk folketingsmedlem og har været valgt ind i Nordsjællands Storkreds siden 2022. Giv en kæmpe hånd til Fie Hækkerup. Kære alle sammen, inden jeg begynder min tale, så vil jeg starte med lige at sende en tanke til de mange tusind kurdere i Rojava, som har været ofre for blodige angreb den seneste tid. Çapık Rojava, halbuki Rojava. Jeg har hørt, at der findes et kurdisk ordsprog, som lyder: kurderne har ingen venner, undtagen bjergene. I skal vide, at I har en ven i mig. I Rojava, der står de i front for vores allesammens frihed og sikkerhed. Og for det har de min dybeste respekt og medfølelse. Min tale i dag, den skal også handle om venskab. For hvis man er født og opvokset i Hillerød, ligesom jeg er, så har man højst sandsynligt en ven, som har rødder i Bulduk. Måske ved man det ikke, men de fleste af os har enten gået i klasse, til fodbold eller noget helt tredje med en, der har rødder i jeres by. På den måde er Hillerød og Bulduk forbundne som en slags venskabsbyer.
Det samme gælder for store dele af Nordsjælland. I og jeres forældre og bedsteforældre er kommet hertil og har på beundringsværdig vis vist Danmark, hvad en god ven er. Lad mig uddybe, hvad jeg mener. Jeg er selv vokset op kun få huse væk fra Ahmed Bishen. Ahmed har lært mig meget om jeres hjemby, og lige så meget om menneskerne, der kommer derfra. Han har lært mig, at folk fra Bulduk er utrolig hjælpsomme, hårdarbejdende, åbne over for andre mennesker, og at de altid holder jeres ord. Hvis Ahmed lover mig noget, så ved jeg, at jeg altid kan regne med det, han siger. Og derfor er jeg stolt af at kunne kalde Ahmed Bishen for min ven. Jeg prøver hver dag at være en lige så god ven over for andre, som Ahmed er over for mig. For jeg oplever, at det sidder dybt i jer, i jeres kultur og i jeres landsbys arv, at man skal behandle andre mennesker godt og være et ordentligt menneske over for andre. Nogle gange så tænker jeg, at I behandler Danmark bedre, end vi fortjener. Bedre, end vi behandler jer. Og det gør ondt helt ind i maven på mig, når jeg hører, at I bliver behandlet, som var I fremmede. For jeg forstår godt, Og jeg forstår godt, at det kan gøre ondt at blive set som fremmed, når man selv har taget Danmark til sig. Når man taler sproget, når man måske har boet her altid, når man arbejder, betaler sin skat, stemmer, engagerer sig i lokalsamfundet og alligevel bliver mødt med sætningen, men hvor kommer du rigtig fra? Jeg forstår godt, at det kan være svært, når man har boet her i mange år, måske det meste eller hele sit liv, og opleve kommentarer på arbejdet, eller bare en følelse af, at man først skal forklare sig, før man får lov at høre til. Når man bliver set som en gæst i det land, man selv kalder sit hjem. Det gør noget ved mennesker. Og sandheden er, at I har givet og giver så meget til Hillerød, til Farum, til Nordsjælland og til Danmark. I har bygget virksomheder og skabt arbejdspladser. I er frivillige i foreningslivet, uddanner jer og bidrager. Og er på alle måder en del af fællesskabet. For det bør I mødes med tak og med stor respekt. Ikke med snakke om, hvem der er fremmed og hvem der hører til. Men som den essentielle del af fællesskabet, som jeg ved, at I er. For Danmark er ikke kun et land af bygninger og af grænser. Danmark er et fællesskab. Vi er et vi. Og et fællesskab bliver rigere, når mennesker bidrager med deres erfaringer, med deres værdier og med deres drømme. Og I har gjort netop det. I har skabt familier her. I har sendt jeres børn i skolerne, lært sproget, nogle gange med accent, ja, men altid med vilje og med stolthed. I har arbejdet, startet virksomheder op, engageret jer i foreninger, i sportsklubber og i lokalsamfundet. Og lad mig sige det helt klart. At være en del af det danske fællesskab betyder ikke, at man skal opgive, hvem man er. Tværtimod. Det danske fællesskab bygger på frihed, på forskellighed og på respekt. De værdier, mange af jer kommer med fra Bulduk, er ikke fremmede for Danmark. For når et kurdisk hjem åbner dørene for gæster med varme og mad på bordet, så genkender vi noget meget dansk i det. Når man hjælper hinanden, passer på hinandens børn og står sammen i svære tider, så er det essensen af fællesskab. Og jeres børn er måske det tydeligste symbol på den forbindelse. De vokser op med 2 kulturer, 2 sprog, 2 sæt traditioner, og de bygger bro mellem dem. De er både Bulduk og Nordsjælland. De er både kurdiske og danske. Og så er de fremtiden for Danmark. Lige så meget som min egen datter er det. Det er vigtigt, at de og I føler jer hjemme her. Ikke som gæster, ikke som nogen, der bor her, men som nogen, der hører til. For I hører til. Og jeg glæder mig til min egen datter skal starte i institution og få sin egen ven med rødder i Bulduk. Og jeg vil lære hende
at det er et venskab, hun skal sætte stor pris på. Og lære af, ligesom jeg har lært af Ahmed og mange af jer andre fra Bulgur. Kurderne har ingen venner undtagen bjergene. I har mig, min datter, min familie og forhåbentlig mange andre. Jeg er meget, meget taknemmelig for at være inviteret med her i dag, og jeg har glædet mig meget til at opleve, hvad jeres kultur også er. Dansen, musikken, maden. Jeg vil gerne blive fest med jer hele natten, men min datter er stadig meget lille, så jeg er nødt til at køre igen på et tidspunkt. Men jeg bliver og får så meget med, som jeg overhovedet kan. I aften så vil jeg gøre det, som I har gjort i årtier. Lære en ny kultur at kende med åbne arme og åbent sind. Og jeg glæder mig til at blive beriget med nye oplevelser og perspektiver. Og takker endnu en gang meget for, at jeg må være her i dag. Men endnu mere takker jeg for alt det, I har gjort for min hjemby, Hillerød, for Farum, for Nordsjælland og for Danmark. Tak for at inspirere, for at insistere på at være gode og ordentlige mennesker. Også når omverdenen ikke altid er lige så god over for jer. Tak for at være mine venner. Tak for invitationen. Rigtig god fest. Inden vi sætter dig ned til din plads igen, så vil jeg rigtig gerne takke dig for din tale og for at have lagt energi i at holde en så fin tale til Bulgur-folket. Vi er super glade for din beskrivelse af vores landsby. Som du selv siger, i vores blod så ligger nemlig den her arbejdsglæde, hjælpsomhed, vores vilje til at være en del af samfundet. Det er det, som vi rigtig gerne vil. Vi vil både gerne have Bulgur og Danmark på samme tid. Så vi er også rigtig glade for, at Danmark inkluderer os i samfundet, som de gør. Når det så er sagt, så vil vi rigtig gerne byde dig ned til din plads med blomster. Og vi håber selvfølgelig på, at du vil deltage til vores Bulgur-arrangementer i fremtiden. Tusind tak. Giv en kæmpe klapsalve til Fie Hækkerup. Tusind tak. Milletvekilimize çok teşekkür ederiz. Yalnız Unip Tarkan'ın milletvekili konuşurken şu tarafa baktı. Çünkü sakinlik orada. Ya çık bir dakika sakin mi lan? Yani ile barını kini. Ya bir insanlar dinlemeyi öğrenin ya. Ayıp Allah'ın ki. Sana konsantre olsun. Çünkü bana ayıp bakışım ha. Bravo size. Almış buraya gelsin. Niye Tarkan'a ha? Ayıp Allah'ın. Tak, Hassan amca. Nu vil vi rigtig gerne invitere aftens anden kunstner. Hvis der er ro i salen, så kan jeg fortsætte. Det meste højere jeg kigger. I sidder meget lydhøre. Tusind tak for det. Perfekt, jeg fortsætter. Aftens anden kunstner er en, som er kommet hele vejen fra Ankara, kun for at være med til vores aften. Han vil rigtig gerne være en del af vores kultur, vores fællesskab, og han er også en kurder, helt fra blodet af. Vi vil rigtig gerne invitere Recep Süslü op til scenen. Aman çıkar alkışlarımız bekletmediniz sahneye. Değil mi Hasan? Evet, gecemizin yıldızı Ankara'dan kalkıp buralara kadar gelip bizle bu güzeli paylaşan sevgili Recep Süslü'yü sahneye davet ediyorum. Hiçbir katkı sunmadan geldi, Allah razı olsun. Tabi buna Koç Haldin, Nebi Koç destekçisi. Teşekkür ederiz Nebi Koç'a. Şimdi programın akışı bir iki solo, her sanatçı iki solo şarkı. Tabi biz Süslü bir de bize bir ilahi olsun. Hadi sırada abone olduk. Her hatun hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Hadi eyvallah. Opel Astra AT 14 705 Opel Astra AT 14
acilen kalkması lazım. Çünkü polis orada bekliyor, ceza verecek. Hadi. Ben de yandım yandım Konya Nesare. Hayranı var. Yandım yandım Leyma Nesare. Ezerim yandım yandım Konya Nesare. Yandım yandım Leyma Nesare. Farkenderemen babedare, kendine binini babedare. Devi yandım yandım kamyane sare, davarlara leymane sare. Hadi lan. Ben gave Konya'na miye Konya'na izzete miye Ben kurma kala piral barkiriye Jikala u pira barkiriye Ben mungaki acele grandine Şıfar patrana kay kuştiye Devi yandım yandım kamyane sare Davar var aleymane sare Kay kezelim yandım yandım kamyane sare Şaklım geryan meydene Bir ya teker kemamene Şaklım geryan meydene Bir ya teker geçeyim
korkar Ve Avrupa'ya emremen ben Hazret ciğerlemen korkar Kalk verme olay kadına göre Ben isteyeyim bıkmışım Kalk verme olay kadına göre Ben isteyeyim bıkmışım Sürüm sürüm sürmür işte ben Roha roha eytemadım Sürüm sürüm sürmür işte ben Roha roha eytemadım Havar derdem çıkar ona Lastiklerim dönmüş adım Havar derdem çıkar ona Lastiklerim dönmüş adım Hani tamam Eyvallah, ağacına yüreğine sağlık. Süslü, senin bu güzel sesinden bir de ilahi dinleyelim ya. Tabii. Vallahi ya. Başım Ama gözüm. ilahi gelsin mi ilahi? Abi Sesi çok güzel. Hayırlı Bir ilahi de bizden. Teşekkürler oğlum. Teşekkür ederim. Efendimiz'i buradan izleyen bütün kasabası ve yine ortak yayınlar Buradan bizi izleyen bütün gönül dostlarına selam olsun
başına dönerler gelirler. Kalırsın orada benimle yalnız başına ya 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 ya. Hazreti Adem gibi, Hazreti Adem gibi girsem Hazar bin yaşına. Bu dünyaya gelenler muhakkak gider darukmaya, darukmaya. Yüzünü dön tövbe et Mevla'ya, Mevla'ya. Bu yalan dünyaya. Ah insanlar fani, hele insanlar fani. Efendim teşekkür ederim. Buradan bulduk Azabat yönetimine ve ayrıca Nebi Koç abime, sponsoruma çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. İlham abi, Alican abi, Hayran abama iyi ki varsınız. Cansınız. Koç Holding'e bir alkış alalım. İnşallah devam edeceğiz. Gelecekte. Sen bu tarafa gel. Teşekkür ederiz. Ağzına yüreğine sağlık. Neyse gel. Mera tuş Polska kapira hadiye. Tusind tak til Recep Süslü for hans performance. Recep Süslü'ye teşekkür ederiz. Sağ olsun, var olsun. Tekrar bir sessizlik istiyorum. Biraz evvel gibi size teşekkür ederim güzel sabrınızdan dolayı. Şimdi Belediye Başkanı Sayın Nikolay'ı sahneye davet ediyoruz. Bağırın Belediye Başkanı. Ja, vi har endnu en tale, og den her tale den kommer fra Furesø Kommunes borgmester, Nikolaj Bækfeldt. Nikolaj, som er fra Venstrepartiet, blev valgt som borgmester i forbindelse med det seneste kommunalvalg. Vi vil rigtig gerne invitere Nikolaj Bækfeldt op til scenen her. Tusind tak, Nikolaj. Jeg siger tak. İyi akşamlar. Cirka det eneste, jeg overhovedet kan sige på tyrkisk eller kurdisk, så jeg håber at få lidt hjælp til oversættelse. Jeg er så heldig, at før jeg blev borgmester, så var jeg soldat i 16 år, og har i den forbindelse haft stor glæde af at arbejde sammen med kurder fra Peshmerga tilbage i 2015. Og jeg har en kæmpe glæde ved at være her sammen med jer. Det betyder sindssygt meget for mig at få lov at komme og være med til jeres aften. Jeres forening bor jo i vores kommune, og som ejeren han sagde, så har vi talt om, at vi skal have fundet noget, hvorpå I kan få lov at købe et hus i Furesø, så I bliver i min kommune, fordi I er en gave til min kommune. I aften, det er sådan min mulighed for at lære nogle af jer at kende, og det er også jeres mulighed for at lære mig at kende, så jeg håber, at vi kan betale sammen, tage fat i mig. Jeg sidder lige herovre sammen med min smukke hustru, og borgmesteren fra Gladsaxe, og Bergo og Fie. Kom over og sig hej. Jeg glæder mig til at møde jer. Jeg håber, vi får en super snak. Dejlig aften. Teşekkürler. Du gjorde det så fint, Nikolaj. Tusind tak for din tale. Og jeg opfordrer alle til at tage fat i Nikolaj, hvis jeg har lyst til at spare om noget, eller bare nysgerrig på, hvordan hans soldattid har været. Eller ja, fra både det faglige til det mindre faglige, kan man sige. Så tusind tak for din tale og for at være her sammen med os. Tak for det.
skal fra vores nabolandsby. Det er Murat Küçükavcı, og vi vil rigtig gerne invitere ham heroppe på scenen for at give os et indslag, et musikalsk indslag. Yöremizin güzel sanatçısı, çavraşın sahibi, kralların kralı Murat Küçükavcı Koralı'nın torunu sahneye davet ediyorum. I øvrigt så har vi fundet en telefon i kvindernes bederum. Vi tror, at der er en, der har glemt den, for der er nogen, der prøver at ringe til den lige nu. Så hvis I kan genkende den her telefon, så må I meget gerne komme og hente den. I kan sagtens komme og prikke til mig, jeg har den i hånden. Lige så snart Murat Küçükavcı er på, så står jeg lige her, så kan I komme og hente den. Ali günde bulduk, on gibi xeyratın, ser şabahatın. Ez Rojava ve Dilucan Piroz dikim. Öncelikle böyle güzel, anlamlı bir kültür gecesinde. Normalde şimdi Avrupa ülkelerinde kültürümüzü yaşatmanın, değerlerimizi yaşatmanın elimizde kalan tek düğünler kaldı, böyle geceler kaldı. Onun için değerli dernek yöneticilerine şöyle güçlü bir alkış istiyorum. Bütün salondan. Ayrıca son zamanlarda Bolluk'ta, internette de görüyoruz. Vefat eden değerli insanlarımıza şöyle başsağlığı diliyorum, ailelerine, bütün Bolluk halkına. Onun için program biraz yavaş gidebilir. Yani böyle fazla eğlence yer vermeyeceğiz. Böyle evinizde oturuyormuşsunuz gibi bir kültür gecesi olsun. Böyle daha güzel. Tabii sonra halayları yapacağız. Biraz yapacağız, sonra yapmadı demesinler. Son olarak kısa süre önce aramızdan ayrılan Bolluk sayfasında Buyduk halkı için emek veren Nurettin Atan'ı anıyoruz. Onun ailesine başsağlığı diliyorum. O da değerli bir kardeşimizdir. Geceye katılan bütün sanatçı arkadaşlarımıza, orkestramıza şöyle güçlü bir alkışla hemen başlıyoruz. Teşekkürler. Sağ olun. Hani içerideki var. Orkestramıza bir alkış isteyelim. Çabuk yavaşça bu.
Lukaribe Şiyanzıre Şatariye Dikanzıre Daevite Şiyanzıre Şatariye Dikanzıre Lukaribe Şiyanzıre Hani o güzel alkışlar için çok teşekkür ediyoruz. Maşallah biz bu kadar katılımı beklemiyorduk. Şimdi normalde düğünlerde farklı konsept oluyor, farklı şey oluyor ama bugün görüyorum ki Bolduk halkının dışında da çevre köylerden de misafirlerimiz gelmiş. Şöyle onlar için de bir hoş geldin alkışı diyoruz şöyle herkes için. O zaman Eri, şaba gündü bulduk an strane ben bukunin, strane Anatolian abi bukunin. Başla. Ben gazlı taşım narmeder, cimin mükemmeldir. Kadınanı sevmen afisle, eşebirin akmen ağrıgen. Ezeber malete rişkem ak, kemişnavem seragan. Rukik fade geçkek şidanam, ezeveye biterak. Şimdi hep beraber. Aman eloy aman doğru krite bile. وَدَدَّ الْمِرَادِ بِتَبَكَرْ مِنْ اَبِشَانَ بِتَلَوْ تَلَوْ Ayıma açan, desteğimi açanlık ve hemra. Desti kavuk destimem Makür ve ceher doçam İbelat yeşadelem Şevden kakada becenarem Her kusedimlerle becenateg Ezedim melevi gönlüm من بشار بتنو بتنو بهرا أمان يا قريب لي تبيبر ودد المراد بتنكر من بشار بتنو بتنو Gadex Boğaz, çok teşekkür ediyoruz, çok teşekkür ediyoruz. Beca Hasan abi. Genç Euro program zengin olduğu için biz böyle 10 dakika, 15 dakika yapıp sonra tekrar geleceğiz. Hasan abiyle 30 senedir onun tavrını çekiyoruz. Emici halasına bir tane kül karışayım ben. Allah uzun ömürler versin inşallah. Hasan abiye güçlü bir alkış istiyoruz. Bütün Bolluk yönetimine güçlü bir alkış. Katılan herkese canı gönülden teşekkür ediyorum. Biraz sonra tekrar beraberiz. Spors. Murat Küçükavcı'ya teşekkürler. Bu güzel iltifatına artı teşekkürler Murat'cığım. Sağ olun, var olun. Tak for
for din performance, brother. Bir sessizlik daha rica ediyorum. Sizin sabrınıza kurban olun ya. Ama sakin, başlamazsınız bu arada. Şimdi Helsinki'de encümeni Dışişleri Bakanı'nın oğlu Berger Løve Rasmussen. Nu vil jeg rigtig gerne byde velkommen til aftens tredje oplægsholder. Det er Berger Løve Rasmussen. Berger har siden 2023 repræsenteret det politiske parti kaldet Moderaterne. Berger blev per 1.1.2026 valgt ind som byrådsmedlem i Helsingør. Vi vil rigtig gerne invitere Berger med op til scenen her. Tusind tak. Tusind tak alle sammen. Hvor er det her musikstativ her, som er til at holde min tale. Tusind tak alle sammen, og tusind tak for invitationen. Kære venner fra Bulduk, kære alle sammen. Som sagt, tusind tak for invitationen, og tak fordi jeg var med her til aften. Det betyder oprigtigt, rigtig meget for mig. Jeg vil starte min korte tale med min indgangsvinkel til det her fællesskab. Fordi at Ejern Killis, der sidder hernede, som er med i bestyrelsen, der lærte jeg at kende hen over det sidste halve år, og jeg har haft den udsøgte fornøjelse at lære dig rigtig godt at kende, blandt andet i forbindelse med kommunalvalget her i efteråret. Og når man lærer dig at kende, så forstår man hurtigt, hvorfor Kulturforening er blevet det, den er. For du driver efter min helt personlige vurdering det bedste pizzeria i Esbjerg. Eller måske helt Nordsjælland. Der er dog lige det, at jeg har et gammelt stamsted hjemme i Græsted, som jeg har en helt særlig kærlighed for. Men første gang vi mødtes, der beroligede du mig og sagde, at der er familieforbindelser, så på den måde så kan freden bevares. Men spøj til side, det du laver, det handler ikke kun om mad. Det handler om mennesker, det handler om relationer, og det handler om fællesskab. Og det er præcis den ånd, der gennemsyrer Bulduk-fællesskabet, og som vi fejrer her i aften. Jeg står her ikke alene i dag, jeg har taget min fantastiske forlovede Simone med, og vores dejlige søn Herman. Og det er helt bevidst, at jeg har taget dem med her til aften. For noget af det, der betyder allermest for mig som far, det er at udvide min søns horisonter. At han og alle andre børn og unge vokser op med nysgerrighed på andre mennesker og andre kulturer. At de lærer, at forskellighed, det er ikke noget, man skal være bange for, men noget, man bliver klogere af. Mit Sıra Cihan'ın da düğünü olduğu için gitti. Mazereti vardı. Tanınmış çok güzel bir avukatımız var. Erbil Kaya'yı sahneye davet ediyoruz. Ja, nu har vi endnu en gæst, vores fjerde oplægsholder. Han er ikke en politisk aktør overhovedet, men han er derimod en af retssystemets vogtere, kan man sige. Erbil Kaja er en kendt dansk forsvarsadvokat, som fører sager i hele landet, og han har ført nogle af Danmarks mest omtalte sager. Så tusind tak, for at du vil være her. Ja, tusind tak for invitationen. Lydkvaliteten er ikke så god, så jeg prøver at råbe alle op. Håber, I kan høre mig. Mit navn er Erbil Kaja. I dag er jeg advokat, forsvarsadvokat. Jeg er indehaver af advokatfirmaet Erbil G. Kaja, som jeg stiftede i 2017. Vi er et af Danmarks førende strafferetskontorer med 10 advokater. Jeg arbejder med personer, der kaldes for kriminelle, og som er marginaliseret og udstødt af vores samfund. Men i virkeligheden er et spejl på indretningen af vores samfund, socialt, økonomisk og politisk. Mine klienter viser os de grimme sider af vores samfund. Der, hvor vi ikke slår til og er tilstrækkelige. Derudover strejfer min vej også mennesker,
der ikke er kriminelle, men som ofte er i livets mest pressede situationer. Når alt er på spil, og når fejl kan koste frihed, familie og fremtid. Men det er ikke sådan, mit liv altid har set ud. Jeg fik at vide, at jeg skulle sige et par ord til ungdommen i dag, så de ældre de kan lytte med, men det er primært de unge, jeg skulle tale til. Så jeg håber, at de hører godt efter her. Det er ikke sådan, mit liv altid har set ud. Jeg er ikke vokset op med en plan om at blive advokat. Jeg er nok nærmere vokset op med spørgsmål til mig selv, om hvor jeg hører til. Hvad kan jeg blive, og er der overhovedet plads til sådan en som mig? Ligesom jer er jeg vokset op mellem to kulturer. Den kurdiske med stærke familiebånd, traditioner og forventninger, og den danske med frihed, muligheder og et samfund bygget på tillid. Det lyder smukt, men i praksis kan det være enormt forvirrende. Der var tidspunkter, hvor jeg følte, at jeg ikke var kurder nok det ene sted, og ikke dansk nok det andet sted. Og den splittelse gør noget ved en. Det kan få en til at tvivle på sig selv, og nogle gange til at vælge forkerte veje, bare for at høre til. Derfor spiller uddannelse en enormt vigtig rolle. Lad mig sige noget omkring uddannelse. Det er ikke alle, der elsker skole, gymnasie, HF, teknisk skole eller universitet. Det gør jeg heller ikke altid. Men uddannelse handler ikke kun om karakter, det handler om valg. Uddannelse giver dig frihed til at vælge, i stedet for at blive valgt fra. Den giver dig en stemme. Den giver dig muligheden for at blive taget alvorligt, også når andre har lave forventninger til dig. Og ja, nogen vil dømme dig, før du åbner munden. På dit navn, på din baggrund og på dit postnummer. Men uddannelse er et af de stærkeste værn mod, at andre definerer din fremtid for dig. Jeg har oplevet at blive mødt på to forskellige måder. At blive undervurderet, og senere pludselig at blive respekteret. Det ændrede sig ikke, fordi jeg ændrede mit navn eller min baggrund. Det ændrede sig, fordi jeg stod fast, og fordi jeg har noget at stå på. Men lad mig være ærlig. Selv når du gør alting rigtigt, kan du stadig blive mødt med skepsis. Det er ikke fair, men det er virkeligheden. Spørgsmålet er ikke, om du bliver mødt med modstand. Spørgsmålet er, hvad du gør, når du gør noget ved det. Jeg har haft sager både i mit liv og i mit arbejde, hvor det havde været lettere at give op, hvor fristelsen til at tage genvejen var der, hvor man kunne vælge vrede frem for ansvar. Jeg har set unge mennesker, som ikke er dumme og heller ikke er onde, men som har mistet troen på, at systemet også gælder for dem. De fortryder, at de stoppede med at tro på sig selv og samfundet. Mit råd er til de unge: tro på dig selv og samfundet uanset hvad. Tag altid de positive briller på. Og hvis der er én ting, I skal tage med jer i dag, så er det dette. Din baggrund er ikke din begrænsning. Den kan være din styrke, hvis du selv tager ejerskab over den. Og til sidst der vil jeg sige, at jeg har skrevet her for nylig en bog, der udkom den 5. september 2025. Fordi jeg vil fortælle min historie uden filter. Og hvis min historie kan være med til at give nogle af vores unge mennesker en styrke og mod til at tage jeres eget liv alvorligt, så er den opfyldt sit mål. Tusind tak, fordi I lyttede med. Tusind tak, Arbi Kaya. Jeg tænker, at vi er en del unge, som kan genkende alt det, du siger i forhold til at være splittet mellem to kulturer. Og det er selvfølgelig også rart at se et forbillede, som man kan spejle sig i og se op til. Med det sagt,
så har du helt ret i, at man altid kan falde tilbage på en uddannelse. Om det er en kort videregående uddannelse eller en lang videregående uddannelse, alt tæller. Og jeg har faktisk haft fornøjelsen af at læse en bog, og jeg kan kun opfordre alle bulleborgerne til at læse Erbil Kayas bog. Ikke kun for at høre om hans historie, men også for at høre om retssystemet generelt, og hvordan man nogle gange kan føle sig svigtet af samfundet, og hvad retssystemets vogter så gør, hvad en advokat kan gøre for en. For de står nemlig og hjælper, når man mest har brug for den. Så tusind tak for din tale og for at skrive den bog, så man kan spejle sig i. Tusind tak. Sevgili avukatımız Erbil'e çok teşekkür ederiz. Benim burada bu uyarım var. Arkadaşlar, şurada Yenim Atilla Kalkan'ın Haylar adlı kitabı var. Halil Küçükgündüz'ün güzel kitapları var. Avukatımızın kitapları var. Kitapların geliri derneğe bağışlamıştır. Lütfen eve götürün, kitap okumayı öğrenin, alışın. Dersimler gibi olun. Dersimler çok güzel kitap okurlar. Kitaplar şurada. Ya 50-100 kuruş değmez. Emek edilmiş, lütfen herkes birer kitap alsın yani. Geliri derneğe bağışlandı. Kendilerine de teşekkür ederim. Ja, det er jo en kulturaften, og det er jo ikke et underfint arrangement. Det er derfor, vi har alle de her taler, og vi håber virkelig, at I nyder det lige så meget, som vi gør, for vi værdsætter alle vores oplægsholderes tid og energi til at stå her og være sammen med os i aften. Så vi vil opfordre alle til at gå hen og kigge på, hvilke bogudvalg vi har, og købe en eller to. Vi har også uger til salg, så bare gå op og kig. Evet, burada gururumuz kim olabilir tahmin ediyor musunuz? Glasax Belediye Başkanı Sayın Serdal Bendeli büyük alkışlarınıza sahneye davet ediyorum. Jeg vil bede om ro i salen, når vores kære gæst skal performe og holde oplæg. Serdal Bendeli er Danmarks første minoritetsetniske borgmester, som gør virke i Gladsaxe Kommune. Han kom til borgmesterposten i forbindelse med det seneste kommunalvalg, og han stiller op for det socialistiske folkeparti SF. Giv en kæmpe hånd til Serdal. Tusind tak. Zor spas. Slav shwa hamiyorum. Spas boy davet av en nazik. Beslaven ger. Behezen netar. Also hamir slav kim. Ama slavin khe gamji. Je kurdi hiro le Rojava le Kurdistan her taraf parçayı teknolojinin azadi demokrasi ikinci. Vamen slavin khe gamji. Her bilin Kurdistan her bilin ön. و سه سالن جوالا دکه به قطیانه 40 سالن جونورانه و چند کلتور زمان خبیر نکرد و کم بونه هیرو اوا تشتی گرینگه و حرم آمدوی تشتی مزنه و یه برمدن دشوه برمدن چونکی جیواک یک ده پاشا روژ ادام ای به هفره هبن یکی دیو خواهد شکرن ای به هفره هبن عملو بر نیوانن اما مکیکیتی که نابر خدا شکر همه یکیتی خواب به دانی من خیر جواک به دانی من خیر شکری med disse ord så skifter jeg lige kanal. Jeg tænker også der er gode venner og gode ja. Tusind tak for invitationen, det er en fornøjelse og jeg har virkelig tænkt over hvad er det der er ligheden mellem det kurdiske samfund og det danske samfund. Og I er et rigtig godt eksempel på det. I har formået, på trods af, at I først for mange flere århundreder siden blev sendt i eksil for de kurdiske områder fra jeres hjemland, blev sendt til Midt-Anatolien, så har I alligevel formået at holde fast i jeres traditioner, jeres sprog og jeres kultur. Og de sidste 40-50 år har I været i Danmark,
I har taget Danmark til jer, men I har alligevel også fastholdt det fællesskab, det stærke bånd, I har med hinanden. Og Berggaard sagde, der er noget, der også kan sammenlignes med det færøske kultur. Men noget af det, Danmark også er stærkt på, det er de her fællesskaber. Det er Foreningsdanmark. Det er de kæmpe, stærke, positive fællesskaber, som er med til at drive det her samfund. Gennem frivillighed, gennem engagement, og det er noget af det, I er lykkes med. Og så tusind tak for det. Og tak fordi, at jeg må være her. Det er en fornøjelse. Og hold fast i jeres fællesskaber. Og hold fast i, at I også er en del af Danmark. For I er danske kurder. Ligesom jeg selv er dansk kurder fra Gladsaxe og har været med til at skrive historie, så har I også været med til at skrive historie. Så tusind tak for ordet. Harbiji, kunde bildir, harbiji, rojava, tekoshina kunde Kurdistan. Harbiji, spos. Çapıkeve pın sarık kadın kanok yadı. Ya. Serdil Rå. Ja, tusind tak til Serdal Bandi for hans smukke tale, både på kurdisk og på dansk. Så tusind tak. Som du selv siger, foreningslivet er super vigtigt. Og det er også det, som er en af vores grundrettigheder her i landet. Og det prøver vi bare at tage gavn af. Og det er også derfor, vi er samlet her i dag, og vi er super glade for, at du også lægger mærke til, hvad vi egentlig gør for at få det her foreningssystem op at køre. Ja, nemlig. Det er vores stolthed. Ligesom alle vores øvrige gæster, som har holdt til vores oplæg i dag. Tusind tak. Ja. Arkadaşlar gelin başkanla bir fotoğraf çekin. Nej, 2 sekunder. Vi mangler lige en tale, så tænker jeg, at vi inviterer alle gæsterne op. Tusind tak. Super. Tak. Şimdi Suzanne Doğu Kestensin sahneye davet ediyoruz. Büyük alkışlarla. Ja, tak. Vi er nået til vores sidste tale for i aften. Susanne Due Christensen har mange års erfaring med politik. Hun er en del af Socialdemokraterne og er medlem af Hillerød Byråd og har været det siden 2005. Og har været medlem af Regionsrådet i hovedstadsområdet siden 2013. Tusind tak, for at du har lyst til at være her i dag sammen med os. Son konuşma. Tusind tak for invitationen og knærkeudsendelse. Det betyder rigtig meget for at være her i dag. For jeg kan mærke, når man træder ind i det her rum, så er der et fællesskab. Man bærer hinanden, og det gør indtryk. Også for mig er det svært at håndtere den fjendtlighed, vi oplever ude i verden. Ja. Også for mig er det svært at håndtere den fjendtlighed, vi møder ude i verden, og som Putin har været offer for. Så meget stærkere gør det, at man ser det fællesskab, vi har her i dag. Der er en varme og en stolthed i det kurdiske miljø i Nordsjælland, som jeg altid har sat pris på, og som jeg er glad for at få lov at være en lille del af i dag. Jeg er socialdemokrat, og jeg sidder i Hillerød Byråd, som der blev sagt, af Region Hovedstaden. Og det synes jeg synes, sundhed er noget af det vigtigste, og det er nok noget af det, der binder os allermest sammen, som vi har til fælles. Jeg skal ikke til valg nu, jeg har lige været til valg, og jeg vil gerne takke Arme Beacon, som har hjulpet mig i Hillerød, og også Ejhan, som står for det her arrangement i dag, for deres store indsats, men jeg ved også, at mange af jer har støttet mig undervejs, og det er jeg rigtig, rigtig glad for. Det er et kæmpe privilegie. Jeg siger, at jeg brænder for sundhed og på efterspørgsel af medarbejdere. For der er alt for mange familier, også med en etnisk anden baggrund end dansk, som står helt alene i Danmark. Og det skal vi ikke have. Biz de sıkıcı ederim ya. Son konuşmayı ben biliyorum bir de sıkıcı ama sanki sakin mi lan? Som
uddannelse og rekruttering er jeg også optaget af at skabe rigtig gode forhold for vores sundhedsmedarbejdere. Og derfor så kan jeg jo ikke lade være med at henvende mig til alle de unge, der er her i aften. For hvis nogen af jer synes, I mangler et job, så kom til os. Vi vil så gerne have jer i det danske sundhedsvæsen, fordi I kan bidrage til at skabe den diversitet, som gør, at vi modtager alle patienter på den måde, som de har brug for. Det gør os rigere, og det gør os klogere, og vi forstår bedre dem og os. Det er det, vi er sat i verden for. Som kommunalpolitiker er jeg meget optaget af, at mennesker trives, og at fællesskaber får lov at blomstre, og at vi har plads til hinanden, uanset hvor I kommer fra. Nu skal jeg lige se. Som nogen taler om, så er det et problem, at vi har forskellige etnisk baggrund. Det kan jeg slet ikke se. Jeg synes, det er en ressource. Og i et tydeligt eksempel på, hvordan man med passion og sammenhold kan skabe noget, der er til glæde, både for medlemmerne, men også i vores mange lokale områder. For kultur er det, der binder os sammen på tværs af sprog, traditioner, generationer og historier. Det er der, hvor du og vi andre finder fælles glæde, stolthed og identitet. Og når kulturer mødes, så opstår der noget helt særligt, nye fællesskaber, nye forståelser og muligheder. Kultur handler om tilhørsforhold, og om at holde fast i traditioner, sang, dans og sprog. Samtidig med at man bygger sig et liv, der hvor man er. Det kræver både styrke og fællesskab, og det er præcis det, I skaber med jeres forening. Et rum, hvor man kan mødes, være sig selv og dele sin kultur med andre. I et eksempel på, hvordan kultur, fællesskaber og identitet kan få lov at blomstre, men også på, hvordan man bygger bro mellem sine rødder og det liv, man skaber sig. Den energi styrker hele Danmark og vores lokalsamfund. Jeg håber, I får en festlig og udbytterig kulturtræf. I nyder musikken, maden og hinandens selskab, og måske en dans senere. Og at vi fortsat kan stå sammen om det, der binder os, nemlig fællesskab, respekt og engagement i vores fælles samfund, ikke mindst i Nordsjælland. Tak for jeres støtte og tillid og jeres bidrag til vores del af Sjælland, og tak fordi jeg må deltage i dag. Rigtig god dag og fest til jer alle sammen. Tusind tak for den smukke tale, Susanne. Det værdsætter vi virkelig højt. Som du selv siger, det danske sundhedsvæsen, det skal styrkes. Og det ved jeg allerede, at mange medborgere er med til at styrke. Men du har fuldstændig ret i, at vi selvfølgelig godt kan opruste game, hvis man kan sige det på den måde. Vi er super glade for, at du også ser vores baggrund, vores forskelligheder som en styrke og altså som noget, som man skal tage gavn af. Det skal ikke være et nederlag at have en anden baggrund end dansk. Så super mange gange tak for, at du har haft lyst til at holde en tale for os her i aften. Og vi håber på at se dig til flere arrangementer for. Tak for deltagelse. Suzan'a çok teşekkür ederiz. Mange tak, Suzan. Ja, jeg tænker faktisk, at vi måske lige skal have et billede med alle vores oplægsholdere heroppe, bare som minde. Så hvis jeg kan invitere Fie Hækkerup, Nikolaj, Erbil, Serdal, Susanne. Politikacılar buraya gelsin, bir fotoğraf alalım. Hatıra fotoğraf bulduk gecesinde. Bu da bir anınız olsun. Başkan sen nasılsın bu? Bir benim de bir Başkan Serdar Kama.
Başkan Serdar Benli. Vi mangler lige vores kære oplægsholder Serdar Benli. Ja, han holder nok lige en lille pause, tænker jeg. Der kommer han. Perfekt, Serdar. Sådan der. Super, så tager vi lige et gruppebillede her af alle vores kære oplægsholdere. Det ser perfekt ud. Tusind tak, fordi I gad at deltage til vores aften og berige os med jeres viden og jeres taler. Tusind tak igen. Tak. Nu vil vi gerne invitere Legend Syslyk til scenen. Og jeg tænker, at vi sætter gang i noget højere.